Velkommen til Kunstcenter Silkeborg Bad. Mit navn er Lone Just Andersen, og jeg er billedkunstner og kunsthistoriker. Og jeg er omviser her på Kunstcenteret. Og den næste time der vil jeg tage med rundt i Skulpturparken på badet her. Skulpturparken er særlig på den måde, at den ligger i en åben park, hvor man kan komme døgnet rundt, året rundt. Men hvis man nu skulle få lyst til at komme ind og se Kunstcenteret og de mange skiftende udstillinger, som er herinde, så er sommeråbningstiden fra tirsdag til søndag 10-17 hver dag. Så der kan man altså se det, som er indenfor. Men nu vil vi gå en tur rundt i parken og se på nogle udvalgte skulpturer, som er fordelt her rundt i landskabet omkring Kunstcenteret. Det særlige ved Skulpturparken her, det er, at det er faktisk det permanente, vi har. Kunstcenter Silkeborg Bad er særlig på den måde, den er med i det, der hedder kunsthaller. Og kunsthaller, de har i modsætning til museer, den forpligtelse, at de skal vise international og dansk samtidskunst. Vi skal altså ikke pleje en fast samling, så det kan være skiftende ting, der er at se herude. Jeg ved ikke, hvor mange af jer er faste Silkeborg Bad-gæster, og nogen er også førstegangsbesøgende måske. Ja. Så det permanente, vi har, mere eller mindre, det vi ser på rundt af turen, det er ikke hele, der er så permanent, som vi gerne har ønsket os. Det er altså skulpturerne, og det bliver så hele tiden udbygget. Og jeg ved faktisk ikke, hvor mange vi har. Vi har i hvert fald over 30, så det bliver et udpluk, et udvalg. Men rundt i parken er der altså skilte med kunstnernavne ved alle skulpturerne, så dem jeg springer over, dem kan I selv gå hen og se dataene på, også hvis jeg lige får sagt, hvilke kunstnere det er, eller materiale, eller årstal, eller alle de der facts. Fordi det, jeg vil fokusere på, det er, at jeg prøver at introducere jer til forskellige skulpturtraditioner, og hvordan de hægter sig på de skulpturer, som er i parken her. Fordi der er repræsenteret et ret bredt udsnit af forskellige, både nye og klassiske, gamle skulpturtraditioner. Den her fjer, den er lavet af den Morsingbo hedder det ikke, det fødte Erik Heide, dansk skulptør. Og der er altså en grund til, at der står stop her, fordi den her, den er jo igen en forstørrelse af en stiliseret fjer, ikke? Altså størrelsen er skiftet, materiale er skiftet, og så er den ja, forenklet og tydeliggjort. Men det særlige ved den her, det er også som det, som adskiller sig fra de fleste skulpturer, det er jo, de kan jo ikke noget, de har ikke nogen funktion, sådan er det jo med kunst, vi kigger på det. Men den her, den kan altså vise, den har sin sokkel her med nord, syd og øst og vest, så den er en hane, eller hvad hedder det, en værhane, en værfjer, som kan dreje ved den mindste brise næsten. Så den er både, man tror, at den, altså det der leje med, at en let som en fjer, ikke? Og så det her metal. Og det er altså en grund til at stå stop der, for den kan simpelthen give en vældig losing, hvis man lige synes, man skal lege og løbe rundt med den. Så der er børnehaver, der kommer herned, der skal passe en lille smule på. Altså kan den godt give skrammer. Men igen kan man se, altså moderne forenkling. Erik Heide arbejder meget med sådan nogle forenklede naturalistiske ting. Det kan være elementer fra naturen, fra hans egen på Mors. Altså det kan være en bølge, eller som her en fjer. Og så forenklet og forstørret og vist os på en ny måde at skifte materiale selvfølgelig. Den har igen den symbolske evighed, eller årets gang, eller nord, syd, øst og vest cirklen, som form at have sit rum i. Og også en lav sokkel. Så både den klassiske sokkel og en moderne udformning. Ja. Skulpturen her er Kai Nielsen. Nu er vi godt hoppe tilbage i tid. Den er faktisk fra 1921. Og et af de få skulpturer, som er tilbage fra Kurbadets tid, som jo også igen er det der med menneskekroppen. Og her er det Kai Nielsen, der har, jeg tror, den hedder den vågnende. Men den bliver kaldt Aarhuspigen, fordi den er en pendant til en figur, som blev støbt til stadion i Aarhus. Ja, så der, jeg tror, den står i Aarhusparken nu. I hvert fald står der nogen, der ligner rigtig meget, så den er kommet som en parallel til en Aarhuspigen. Ja, og den viser jo den her unge kvinde, som sådan midt imellem generet og koket står
dels at putter sig, og dels viser sine sådan kvindelige ynder frem. Og hun står i en stilling, som man kalder kontraposte, som har en tradition bag en græsk tradition tilbage, der hvor man begynder at opløse stillingen fra den der fuldstændig symmetriske stive måde, som vandmand står på. Men begynder at lave en bevægelse i kroppen. Og hun hviler på det ene ben, og det gør så, at skulderen modsat, at den ene hofte bliver løftet, og skulderen modsat kommer til at hænge. Og der bliver sådan en S-bevægelse op igennem kroppen. Og at hun sådan er både en skulptur, men også afbilder et menneske, som rent faktisk kan bruge sin krop og bevæge sig og stille sig i forskellige stillinger. Og det kommer I altså til at se lige om lidt et eksempel på, hvor den her tradition den stammer fra. Ja, Kaj Nielsens Aarhus Pige. Her ved Skovvilla, som er tegnet af arkitekten Anton Rosen, her står også en skulptur, som jeg ved faktisk ikke rigtig, hvornår vi har fået den tilbage hertil, men den har i hvert fald hørt til et andet sted. Den har hørt til som sådan en hjørnefigur på toppen af, hvad hed den bygning nede på torvet i Silkeborg? Teaterbygningen, lige præcis. Der var sådan fire på hver hjørne af den gamle teaterbygning. Og den blev bombet af tyskerne under krigen, og jeg ved faktisk ikke, hvor mange af dem, der har overlevet. Men jeg kan i hvert fald huske, for nogle år siden, der stod der en i en forhave, om det er den her eller den anden, nede på Åhavevej her i Silkeborg. Men det er en af de fire der. Man kan se, at den har også haft mistet sin sokkel, så den er blevet rekonstrueret her. Men det er den måde, som Anton Rosen har skabt sin arkitektur, som man også kan genfinde i bygningen, som også er et rigtig fint eksempel på her. Men det, jeg egentlig vil vise jer, det var denne herinde. Det her, det er den sandalbindende Hermes, og det er en figur, en kopi af en figur, også igen i cement, fra, jeg tror, det er omkring 300 år før Kristi fødsel. Så nu er det et ordentligt hop tilbage i tid, i forhold til Aarhuspigen, som den er beslægtet med. Her kan man se det der med, at man viser mennesket i en bevægelsessituation, og i en situation, hvor man gør, at det sådan bliver sådan, ja, dels måske hverdagsagtigt. Han står, han er ved at binde sin sandal, og hvis man går tæt nok på, så kan man se de der sandaler, det er sådan nogle imellertåsko, hedder det ikke? Det er næsten, man kan næsten se ned på hovedgaden i dag i Silkeborg, hvis man skal have sommersandaler. Men samtidig er det jo også gjort, altså det er en periode her, hvor man dyrker det, den unge atlet, yngling, den nøgne græske mandekrop. Så det er også idealiseret Hermes som gud og menneskegjort. Så en stiliseret, hvad skal man sige, ophøjet, samtidig med, at det sådan skal illudere og være sådan hverdagsagtigt og menneskeligt. En dobbelthed er der i der. For det er selvfølgelig et idealbillede af det, man har på, hvordan en ung mandekrop skulle være. Også tid med olympiaden, hvor man dyrker det der unge, atletiske look. Og det her, det er også en skulptur, som vi har helt tilbage fra Kurbas-tiden, som har stået forskellige steder her i området. Lige nu har den så fået sin placering her bag ved Anton Rosens fine skovvilla. Faktisk i 2010, vi har erhvervet de her skulpturer, og de er faktisk kommet Silkeborgs bads eje ved en indsamling, som har været over tid. Så dels nogle donationer, og dels en indsamling, der også har været på badet, for at erhverve de her to skulpturer. Og den hedder Sommersalt, eller Sommertumlinger. Man kan godt se, det er de her sådan baglæns koldbøtter, ikke? Og studiet har sikkert været først ved tro, denne her, den ser også ud lidt som ørnen før, så ser det ud som om, denne her har været den første, som måske kan minde en lille smule om krokistudier i tredimensionalitet, hvor man har en model og kigger på, og så med forskellige materialer. Og her ser det ud, som om det er gips, der er grundlaget. Det er måske lettest at se her på, ligesom gasegips, der er viklet op omkring et stativ, og så på den måde er blevet grundlaget for en senere aluminiumsstøbning, der så er malet. Så den er, de er mere solide, end de lige umiddelbart ser ud. Men den er forholdsvis naturalistisk, hvis I kan se i proportionerne. Selvfølgelig er der noget med for lange ben og arme og sådan noget, men hvis man sammenligner denne her med denne her over, så kan man godt se, at her er man noget mere bundet af det naturalistiske og den sete kvindekrop, eller studiet, altså derfor man kan sige, at det kan være atelierstudier, hvor der faktisk har været en model at kigge på. Man skal vide, hvordan en model ser ud, før man ligesom kan måske omforme på den og have styr på det. Og det ser ud, som om det stadie herover er så der, hvor man så
forvrænger og tydeliggør og reducerer og forlænger og gør ligesom det passer ind. Hvis I ser hernede på, så er hovedet simpelthen skiftet ud med en eller anden form for dyrekranie. Jeg er ikke helt sikker på, hvad for lidt man kan identificere det med. Men der, hvor man så ligesom efter man har jagtet noget, som er mere tættere på den virkelighed, vi kender, og det genskab, giver sig selv lov til at lege med eksperimenter, hvor man får det frem, som man gerne vil gøre til sit personlige udtryk. Og ja, blæser på det naturalistiske. Men man må ligesom den vej om, så jeg vil også tro, det vil være meget usandsynligt, at det ikke er rækkefølgen, at hun er blevet skabt først, og så er hun nummer to i en serie, som man kunne forestille sig, der måske i virkeligheden kunne gå længere og længere væk fra at ende i en ren abstraktion måske. Jeg prøver at gå tæt på, fordi det faktisk ikke, det er ikke så nemt at se på afstand. Og der, ja, med det der fine afstøbte hoved. Og også her kan man også se, man kan nærmest se de der viklede gips, ligesom det våde gasegips eller hvad det nu er. Jeg tror at stofstykker måske, det ligner klude, der er dyppet i gips, og så modellen. Så er selve bronzestøbningen jo det der, det er jo negativ positiv, så skal der jo laves en negativ form ude omkring, hvor man så kan bagefter fylde skille af fjernen, altså måske i virkeligheden bliver man nødt til at ødelægge den første figur, når man piller den ud af den negative form, man har puttet den ind i, og så kan man fylde den op med noget, der kan brændes væk, noget voks eller noget et eller andet, og så kan man hælde den, så kan man hælde aluminium, eller i aluminium i det her tilfælde, med de samme metode med bronzestøbning i formen, og så få den støbt på den måde. Så den bliver mere solid, end man kan se de her fine, små gasestrimler, de har været i første omgang. Ja, men altså, vi er faktisk begyndt at sætte lidt skilte på, at man skal lade være med at kravle for voldsomt på skiltene, fordi her i efteråret får vi faktisk en 13 skulptører ud og laver, altså der bliver temaet simpelthen at lave skulpturer rundt i parken her, og nogle af dem, de er meget mere skrøbelige end de permanente, vi har her, så vi vil godt vende folks børn, måske mest, eller i almindelighed, til at omgås en lille smule forsigtigt med nogle af dem. Fordi selvom nogen måske er meget mere solide, end de ser ud til, så er der altså også nogen, der også, altså, ja, også over tid tager skade af, hvis der bliver gået for voldsomt, så den bliver slidt på en anden måde. Men altså, de her, de kan holde til noget mere, end de ser ud til. Så indtil nu har det ikke været noget problem. Nej, det gør det ikke, men det er så, fordi det er bemalet. Ja, jeg mener det er. Er det ikke rigtigt? Prøv lige at tjekke op, om jeg bilder noget ind. Støbt aluminium, patineret, står det så. Patineret, det kan man så diskutere, men altså i hvert fald, det er malet, så jeg vil lige sige, at det er anti-patinering. Det er i hvert fald en måde at bevare den der hvide overflade. Ja, det har faktisk været hovedbygningen, societetsbygningen blev den kaldt. Og derovre i Skovvillaen, der var det var der, hvor læger og plejepersonale og sådan noget boede fortrinsvis. Og så har der været, og lige nu er der altså teaterbygning og børnehave og vuggestue her. Så men det er også meningen på sigt, at det bliver inddraget i kunstcenters. Ja, og så er der også værelser heroppe, som man godt kan leje i monteringsperioden af det kunstnere, der bor deroppe. Men ellers kan det også bruges som her. Jean-Claire Buher, fransk kunstner, har lavet den her skulptur, eller de her to skulpturdele, som det nærmest er. Han er svigersøn til Robert Jacobsen. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender Tørskind grusgrav. Fordi det er sådan et sted nede, hvor er det henne? Vejle, Billund, ja, ude midt i, man skal sådan lige lede lidt efter det for at finde det faktisk. En nedlagt grusgrav, hvor hvor Robert Jacobsen og Claire Bu har lavet grusgraven være sådan i forfald, eller så man kan se resterne af det har været gravet grusgrav, og så står rå skulpturer af de her to samarbejdere og skulpturer af hver af dem rundt omkring et ret særligt sted.
Men ligesom Somersault eller Tumlingerne her, kan I se, at de her, det er også den der moderne skulpturtradition, hvor at vores rum og skulpturens rum deles fuldstændig nu. Der var græs op omkring de to tumlinger dernede. Vi kunne gå rundt omkring dem og skulle nærmest ind imellem og få sådan rigtig at jagtage dem, hvor man kan sige, at de andre på en sokkel, dem kan man sådan stå på behørig afstand af og måske beundre, eller hvis de er højt på sokkel, at man kan føle sig som lille og se op på. Her er det altså vores rum, og man skal ligesom rundt om dem. Og det andet karakteristisk, der også er her, der er jo nærmest ikke noget centrum. Altså skulpturen, det er jo nærmest nogle stumper. Jeg ved ikke, hvad det kunne næsten minde om et eller andet. Det ved jeg ikke. Nogle industridele, der var raslet af fra et bådeværft, eller faldet ned fra himlen, eller hvor. Et eller andet mærkværdigt. Og det er jo næsten centrum på skulpturen, er jo ingenting. Eller hvis man ser det her som skulptur, så er det jo mellemrummet. Der er jo ikke noget her. Men nogle stumper, som man kan sige, kunne de passe? Jeg har faktisk været ved at prøve at måle og sætte papir, og kunne man se, at den her stump var en, der var faldet af, så hvis man drejede den rundt, kunne man sætte den over, og så få den til at passe ind, eller hvad er det? Den stiller faktisk flere spørgsmål, end den giver svar. Det ligner både noget. Hvad for noget? Ja, det gør den nogenlunde. Ja, den passer faktisk ret godt. Ja. Og den har så samtidig også det særlige ved sig, at de her skulpturer, de ikke sådan ligesom skal sige, er centrum i det hele, men de er meget mere i kontakt med de omgivelser, de er del af. Her får man jo øje på, at man kan gå rundt om dem, og den har den her pause, og hvad for noget underlag man går på. Men også, at der er vinduesglas i her, så det spejler også omgivelserne, medmindre det helt snasket til, som det er en gang imellem. Men så på den måde, så peger skulpturen ud på omgivelserne, forholder sig til, at størrelsesforholdene til, hvad er det for nogle store nogen i forhold til de omgivende ting, der, og hvorfor ligger de her, og er de ved at trille ned ad bakken og landet her tilfældigt, eller hvad? Og det er tit det, en moderne skulptur gør, at den peger ud på, altså er i kontakt med sine omgivelser mere, end den ligesom slutter sig om sig selv. Og det er der også et rigtig godt eksempel på herinde, som vi vil gå ind til nu. Skulle jeg lige pege på, når vi nu er heroppe ved Søvilla, som den hedder, som jo er det her sådan lidt Pippi Langstrømpe-agtige yndige hus, som ligger her, som Silkeborg Bad er jo blevet brugt til meget forskelligt gennem tiden. Så efter kurbadstiden har det en periode også været indtaget som hovedkvarter der under besættelsen af nazisterne, og der blev det kaldt heksenhøjser, fordi at det var de kvindelige befalingsmænd, der holdt til heroppe. Men lige nu kan man faktisk leje det og holde en lille fest. Fem porte og to stående vægge hedder den her skulptur. Og den er, hvad den hedder. Altså der er to stående vægge, der er lukket, og så er der fem af de her, som er porte i af de her åbninger. Og den er et endnu tydeligere eksempel end det, jeg sagde på den der moderne skulpturtradition. En skulptur, der peger mere væk fra sig selv og på omgivelserne, end den næsten samler sig om sit eget udtryk. Den her skulptur, den bliver man nødt til at gå ind igen og for at gå rundt om for rigtig at opleve. Forholde sig til, er det en port, man kan nå igen med, skal man bøje sig, og hvor, ja, og det, den især gør, det er, at den også fra den vinkel, hvor I står her nu, måske rammer i virkeligheden noget ind, så man får næsten ligesom sådan et fotografisk blik ind igen, afhængig af, hvor man står, så der bliver sådan dannet en ramme om et lille stump af naturen og parkens område og lysindfaldet igen. Den er også en mellemting, den kunne faktisk også ved første øjekast også godt ligne noget et eller andet, industrielt, men der var kikset ret meget, fordi det er stadigvæk sådan lidt skæv og bule over det hele, ikke? Så den leger med det industrielle materiale, og samtidig den der håndgjorthed, at de er unikke, og de har sådan deres eget twist og vrid overalt. Skulpturerne her, som Peter Bornén han har lavet, de er faktisk noget af en tradition, som har givet et nyt ord til det danske sprog, rindalisme. En slagteriarbejder fra Vejle, Peter Rindal, tilbage i 60'erne, han blev simpelthen så rasende over, at hans skattepenge skulle gå. Statens Kunstfond støtter Peter Bornén i nogle skulpturer. Han har lavet en serie dengang. Jeg tror, han har lavet der noget bilskrot, nogle bildør, altså jeg er ikke helt sikker på. Han var medlem af det, der hedder X-skolen, hvor de eksperimenterer rigtig meget. Og så laver han en serie skulpturer, som Peter Rindal han ikke kunne se, hvad forestillede. Det var simpelthen noget mærkeligt noget, måske også lavede noget mærkeligt skrot, som var noget, der skulle på lossepladsen. Han syntes sådan set, det var i orden, at Peter Bornén han lavede, hvad han ville, men han ville i hvert fald ikke have, at hans skattekroner skulle gå til det.
Så derfor så laver han en indsamling, og altså, han får rigtig mange til at skrive under på, at Statens Kunstfond skal nedlægges og ikke bruges til sådan noget pjat, som Peter Rindal ikke forstår. Og det har så affødt, at vi i dag har noget, der hedder rindalisme i vores sprog, som jo så i dag står for nok for de fleste for sådan en form for klassisk, måske lidt konservativ og måske sådan meget, vi ved hvad vi har, eller vi skal kunne forstå og se hvad det forestiller os, og ellers så synes vi, altså, og kunst der ikke kan klare sig selv kommercielt, eller det må vi undvære. Så man kan sige, mange af sådan nogle udtryk her, som jo også flere af kunstnerne rundt om i parken her sikkert ville have lidt under, hvis nu rindalismen er lov at blive en, hvad skal man sige, ophøjet til en folketingslov. Altså man kan sige, at Statens Kunstfond har overlevet. Og jeg så et billede på et tidspunkt, hvor den gamle Peter Rindal i en kørestol bliver skubbet af Peter Bonnén rundt i en udstilling af nogle af Peter Bonnéns værker. Så jeg ved ikke, hvor langt det rækker. Jeg tror faktisk også på et tidspunkt, jeg tror det er på Aalborg Kunstmuseum, at Peter Rindals stue fik de lov at låne al hans, jeg ved, kronhjorten og Chesterfield og hvad han havde i sin stue og de klassiske ting, fik lov at sætte det ind på på et museum, så man kunne opleve, hvordan en stue så ud, hvordan en stue skulle se ud og være dekoreret og hvad der var smukt og rigtigt og hvordan tingene skulle være. Den rigtige orden for Peter Rindal. Så ja, den sidste skulptur, som vi skal se, den gemmer sig herinde i skoven. Og vi er faktisk ikke, jo, vi kan godt komme ind her, tror jeg. Bjørn Kromand Andersen har lavet den her skulptur, og den hedder "Dette er ikke et æren". Og det er det jo tydeligvis ikke. Det er en stor kunstig fremstillet, stiliseret efterligning af et æren. Og lige nu er den faktisk også placeret inde under en hel masse bøgetræer, så på alle mulige måder er det ikke fuldkommen naturligt, det her, der er foregået. Den spiller sig også på Magritte, surrealisten, der laver den her tegning af en pibe og skriver ned under, "Dette er ikke en pibe." Det er det jo ikke. Det er en flad tegning med farver på af noget, som forestiller en pibe. Så den har en reference, kunsthistorisk reference tilbage til den, til René Magritte. Men den har også den forhistorie, at den var med på Sculpture by the Sea for nogle år siden. Og der stod den i vandkanten. Endnu mere mærkeligt, kan man sige, måske. Ja, det ved jeg ikke. Der er jo også egeskov derude, så kan der selvfølgelig godt rasle lidt af og nu i vandkanten. Men der stod den jo på i en helt anden kontekst, og ude i det blå vand og himmel og hav. Så får vi den her til Silkeborg, i første omgang var det meningen, at den skulle ned i vandkanten hernede. Men for det første var det, synker den ned i pløer og er rigtig svært at placere, og for det andet så er der sådan nogle vandkantsregulativer, der gør, at man ikke bare må plante ting i søkanter, som man vil. Så derfor er den endt nu her meget lykkeligt faktisk. Det er et eksempel på en skulptur, som er deponeret, som jeg tror med forbehold, at I måske kan købe, hvis I gerne vil have den med hjem og se, hvordan den tager sig ud i forhaven. Der kunne den sikkert have en helt ny, og så med et lille egetræ nede under måske. Ja. Men den er som sagt en deponeret ting her i parken. Den er så også den der stringente, forenklede, minimalistiske nærmeste stil, som kunstneren har fremstillet den her i, er også i stor kontrast til natur, kan man sige. Det bliver meget unatur, selvom det er naturen som form, der er brugt. Men samtidig, den får jo også lige en patinering efterhånden, så den er jo ikke sådan helt skrighamrende gul syntetisk, som den har været. Men om foråret, når bøgetræerne springer ud her, så er det næsten camouflage. Altså så er det næsten samme farve. Så på den måde går den nærmest i ét med sine omgivelser her. Samtidig med, at den jo egentlig, sådan, kan man sige, på mange måder er sådan en kunstig sag, som afviger rigtig, rigtig meget fra en lille naturlig ting som et æren. Så titlen her, "Det der er ikke et æren", det er jo ret tydeligt. Ja. Den måde, at lysene bagfra, og når den der lysegrønne, nyudsprungne bøg, den har simpelthen, altså det er lige før den bliver sådan syntetisk gul, så ikke, og det tænker man jo ikke på, man tænker bare, det er smukke lysegrønne blade, men og den her vil jo betegne som virkelig ikke særlig naturgul, men bare heftig gul, næsten som sådan primær. Neongul, ja, som kunne lyse i mørke, ja, akkurat, ja. Ja.
Altså, det var de skulpturer, som jeg havde valgt ud, vi kunne nå. Og der er selvfølgelig mange, vi har sprunget over, som er mindst lige så interessante. Så det er jo kun et lille udsnit af det, man kan komme ud og opleve her. Og hvis I gør det, hvis I har lyst til at se mere, så hvis I går over, skråt over her og ned igen ved stien der forbi Bunkersmuseet og helt ned i vandkanten, så har vi et forholdsvis nyt anlæg lige omkring Arnakkekilden. Og så kan man jo se, hvordan der er grunden til, hvad det hele udsprang fra, kan man sige. Der springer stadigvæk 750.000 liter vand i døgnet, tror jeg, dernede fra den kilde. Og man kan også fra anlægget vandhaner, eller der kan man kan smage på det her. Det smager tilpas grimt, så det sikkert er rigtigt nok, at det er vældig, vældig sundt. Ja, men ja, tak fordi I fulgte med rundt, og god fornøjelse med, hvad I ellers skal foretage herude. Tusind tak. La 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 la